vi danskere er ikke sådan rigtig forberedt på den globaliserede virkelighed, vi lever i. Og jeg ønsker for os, at vi laver en opdateret version af vores nationale selvforståelse, så det ikke kun handler om, at vi er danskere, men vi er danske verdensborgere. Ej, gør det igen. Hvor skal jeg kigge der? Stop. Klip. Cut.